Hej, Michael fra BikeShoppens YouTube-kanal. I dag der skal vi lige have en snak om den nye Blackjack-linje til damerne fra Rocker. Skal du have fat i en jakke, som ikke er alt for stor og ikke alt for klodset at køre rundt med, men stadigvæk hvor du er dækket godt ind, hvis der skulle ske et uheld, jamen så har Rocker lavet den her Blackjack-linje til damerne også, ligesom vi kender fra herresiden. Den er lavet i det her produkt, der hedder Schüller Dynatec. Det er op til 4 gange stærkere end Kevlar, så du er altså rigtig godt beskyttet, hvis du skulle komme ud og være uheldig at vælte. Tager vi jakken som helhed, så er den lavet i denim produkt, hvor den er coated, det vil sige, at den er kraftigt vandafvisende. Den er tapet i alle syningerne, så det vil sige, at der kommer altså ikke vand ind ved alle syningerne. Den er 100% vindtæt, og den er selvfølgelig også åndbar deri. Du har 4 gode lommer på fronten af siden, og alle sammen med kraftige knapper, sådan at det er til at have sine værdier med. Tager vi den i, så er den lavet med vandtæt lynlås på indenunder her også, så der kommer altså ikke vand ind her. Der er justeringsmuligheder på armene selvfølgelig med 2 knapper, og igen med en vandtæt lynlås. Men lad os lige prøve at tage den af ginen her, så lige se hvad der sker. Jeg har nu taget jakken af ginen for lige at åbne op, så I nemmere kan se hvad der sker inde i den henne. Den er lavet som sagt med de her tabede syninger, det vil sige at alle syningerne henne har fået en laminering, som gør at der ikke kan komme vand ind deri. Den vakse observatør ser lige her, at der er et rygskjold i den. Det er D3O rygskjold, som medfølger, samtidig med at der er skulder og albuebeskytter også fra D3O, der medfølger i jakken. Nede i bunden hernede, der har vi altså sådan en strap, der hedder her. Og det gør simpelthen bare, at man kan spænde den fast i buksen, så man ikke føler, at jakken den rutscher op, når man er ude at køre. Og så er der 2 rigtig fine inderlommer, en i hver side, så du kan have nogle småting med, når du skal ud at køre. Og i den, der sidder herovre i venstre side, der er der faktisk en lille lynlås, sådan at du kan låse det fast, at der skal være henne også. Jakken her fås kun i den sorte model, og du finder den selvfølgelig inde på bike-netshoppen.dk. En lille ekstra detalje, der er her på, det er bag på jakken, der sidder der også igen 2 knapper, sådan du kan justere den ind i taljen, alt efter med, hvordan du gerne vil have den til at sidde. Prisen på den her skøn herlighed her, den er på 43,99. Og har du lyst til at komme op og prøve den i butikken, så har vi altså fået den på lager nu. Så det er bare at komme op og se, hvorfor det er, at du skal vælge det her, fordi det her, det er fremtiden. Har du nogle spørgsmål til jakken, så smider du mig bare en mail på webshop@bike-shoppen.dk. Vi ses.